Nye Pokémon er noget indholdende, og det her det er faktisk min trailer på, eller på hvad der kommer på min kanal. Så ja, den har jeg ikke fået lavet endnu, men ja, det vil jeg så gøre nu her. Og det der endelig kommer på min kanal, det kan I se lige her efter noget Minecraft, lidt af hvert andre spil og sådan noget. Det er så lidt af hvert, så ja. Det er min trailer-video her, som jeg får lavet nu her. Så det var alt herfra. Så vi ses i en anden video. Det vil motivere mig med meget, det er, at I trykker subscribe og liker min video.